Denne video præsenteres i samarbejde med Ethereum Servers og Cloud Network. Hvad så? Anne Vifax her, og velkommen tilbage til DNP 2016. I år er det egentlig meget hyggeligt. Der indtil videre har jeg snakket med en masse personer. Jeg har snakket med Gaming Guy, jeg har snakket med dem, der sidder omkring mig, som der sidder streamer. Jeg har snakket med nogle kendisser, som der er gået rundt. Og så har jeg selvfølgelig spist nogle tips, drukket noget energidrik, drukket noget cola, og det har været skide hyggeligt. Og så har jeg faktisk også mødt nogen, der har set mine videoer, og som har sagt hej, og det er jo altid fantastisk, når der er nogen, der værdsætter ens arbejde. Og hvis I gør det, så giv videoen en like, fordi at, jeg lægger meget tiden på YouTube. Og det kan I godt se. Jeg tager til events, og jeg rapporterer fra det, og ved der laver vi også vores anden video her fra DNP, og I kan høre, at jeg har det lidt bedre. Ikke så meget hosten, ikke så meget det der. Det fungerer meget bedre for mig nu. Nu skal jeg prøve at rette kameraet ind, så I kan se mere end bare min halve mit ansigt. Det er det sovesalen, og herinde der sker der ikke så synderligt meget lige nu. Der er ikke nogen, der er gået i seng selvfølgelig, fordi det er alt for tidligt. Klokken den er været 10. Egentlig ikke, den er 9. Halv 10 måske endda. Men det er i hvert fald ikke sent. De har lige slukket lyset. Så det er jeg i hvert fald med, og så forsøgte jeg at streame på et tidspunkt. Men internettet har gået 3 gange indtil videre, og Minecraft-server har været nede stort set hele dagen, så vi har ikke haft mulighed for at streame ordentligt og sådan nogle ting. Nu genstarter vi andre der streams, når jeg er, men jeg har valgt ikke at streame, før jeg er 100% på, at internettet det ikke går ned igen. Så det kan jeg ikke sige lige på nuværende tidspunkt, men der er selvfølgelig altid det der playing the waiting game og se om internettet går ned igen inden for den næste time eller to. Hvis det ikke det gør det, så kan det godt være, at jeg sætter mig til at streame ned igen. Jeg havde faktisk streamet lidt fra min singleplayer-verden, og havde fundet noget jern. Men jeg, altså min Minecraft-singleplayer-verden er det så, men det er Minecraft. Men jeg havde ikke tænkt mig at fortsætte fra derfra lige nu. Ikke lige på nuværende tidspunkt. Jeg kommer nok til at streame noget fra serverne. Jeg kommer til at bygge Malaska, jeg kommer til at bygge på First Blood. Og jeg havde tænkt mig at få First Blood åben, mens DNP det stod på, ligesom jeg havde det til P. Jeg ved ikke, om det kan lykkes, men det kommer an på, om jeg har fået tid til at tage mig af den sidste verden, der skal sættes op. Og det sidste lidt scripting. Jeg forsøgte at scripte på min stream, endte ikke så godt, fordi nettet gik. Og jeg er ikke sikker på, at jeg har taget alle effekter i brug, så må vi finde ud af, om det har det. Anyways, jeg vil lave flere highlights af mørkeheds DNP, og så ses vi også næste gang. Tusind tak for det som video. Like, comment, subscribe. Hej hej, folkens.